Kongeåstien. Jeg skal ud og gå de næste 2 dage, eller 3 dage. Det er jo faktisk 3 dage. Det er jo i dag og i morgen og i overmorgen. Så. Men i dag der går jeg til Frihedsbroen. Faktisk lige under hvor jeg bor. Jeg bor bare kun til. Jeg burde næsten bare gå hjem. Men det gider jeg ikke. Så kommer jeg aldrig afsted igen. Så jeg kan, så går jeg videre til noget lidt under en campingplads under Holsted. Og så ud til slusen, hvor Kongeåen slutter. Lige nu er det bare hen til Kongeåens udspring. Må vi se hvorhen det går, hvad det bliver til for noget. Ellers så må I følge med og have en skide god tur sammen med mig. Så kan vi nyde det sammen. Kan I have det godt? Hej! Helt sindssygt. Altså, mega fedt. Så med sammen komme ud til Kongeåens udspring, så er der 2 rådyr herude et eller andet sted. Og de græsser, og så er der flyttet store jagtfugle, rovfugle rundt om, ja, lidt føde til deres unger sikkert. For det er vejen herover et eller andet sted. En fra herhen også. Så over den anden side. Så mega fedt. Og så var der inde i skoven, mens jeg gik forbi herude, så var der bare et kæmpe dyr, lige bare løb. Bum, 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 bum. Så det må være rådyrene eller et eller andet, der lige har blevet skræmt dengang, hvor jeg gik forbi der. Men fedt, mand. Nå, vi vil udspringe nu. Det er her, hvor ruten rigtig starter. Det er her, hvor det hele går. Nu går det løs. Der er en skid vand i. Jeg er lidt skuffet. Men sådan er det om sommeren jo. Men nu vil jeg gå ud og opleve noget. Så til varmt at finde noget mormad til turen. Jeg har spist hjemmefra godt nok nu. Men jeg har mange mormad til de næste 2 dage. Så lad det ske. Så er første pause. Jeg er gået en lille smule uden for Vandrup nu, og føler mig faktisk i godt humør, godt frisk. Jeg har lige købt noget morgenmad til de næste par dage her, og sådan lidt frokost og sådan lidt. Ja. Det var lidt en hurtig snaller, jeg fik fat på der. Så, men alt er godt. Vejret er godt. Der er 30 grader, 31 grader derimellem. Så flyver fiskehejren lige derom bag ved mig. Der et eller andet sted. Så, jo. Den er her også. Og der er fandme mange fisk i åen alligevel, der er faktisk. Selvom vi ikke er helt vildt ude i det brede stykke endnu. Jeg ved ikke en skid om fisk, jeg ved ikke hvad de vil. De ved i hvert fald noget de vil, og de vil op i den å der. Så det gør de godt. Men nu kan jeg sige, at der er måske 7 km til, så er jeg syd for Frihedsbroen. Så slår jeg lejr
Klokken er nok 8, da jeg kommer, når jeg kommer derhen. Desværre. Men det er august måned lige nu, så der er ikke mørkt endnu der. Det er først klokken 9. Så alt bliver godt. Alt bliver fint. Alt bliver fedt. Nyret. Og det er faktisk min første alenetur i hvor længe. Så det skal bare lykkes. Så jeg krydser fingre. Og jeg kan ikke engang krydse fingre, jeg kan ikke engang. Det er faktisk dårligt. Så tyk fingre har jeg lige nu. Og det er måske lidt nemmere her. Sådan der. Så jo. Så er jeg ved første shelter. Eller, vi har faktisk gået forbi et shelter før, men det var inde i byen ved Vamdrup. Så den har jeg ikke set, men jeg kommer over til den her nu. Jeg har sovet her rigtig mange gange før, så det er ikke noget nyt, det er ikke noget specielt. Hold kæft, mit hår, det ser helt vildt ud, det gør lige nu. Nå, men der er vand, der er bålfade og alt det der, og 2 shelter. Så ser jeg lige den anden vej igennem. Sådan der. 2 shelter. Så men her skal jeg ikke sove. Men jeg tager lige en pause, kan jeg mærke, i hvert fald lige inden vi går videre. Nu kommer jeg jo snart ud på det, som der knytter Hærvejen og Guld Kongåstien sammen. Så godt kæft, det er varmt det der. Og det er helt vildt. Så nu er der 1,5 kilometer. Fedt. Vi kører bare. Udover at I kan se hernede. Jeg har bare fået sko på, og jeg går i sten. Det kan jeg godt mærke. Jeg har ømme fødder i forvejen. Og så skal det blive trykket lidt på i bunden. Det var en mus. Men det er ikke så fedt. Det gør det lidt ned i den alder. Det er sjovt, hver gang jeg filmer, så kommer der et eller andet dyr, der lige pludselig bare ligger ude i vejkanten. Altså, så begynder det bare. Og så tænker jeg, fanden altså. Hvad skal der ske? Godmorgen. Ja, det er faktisk ikke lørdag. Det er heller ikke søndag. Det er faktisk mandag. Jeg blev hentet fredag aften alligevel igen. Fordi at jeg skulle hjem og passe vores hund om lørdagen. Og søndag, der tog jeg lige sådan en pausedag, fordi jeg synes, jeg kan jo have med konen lidt i lidt længere tid. Så hun kørte mig herned til morgen. Klokken er 7:30. Så nu går jeg videre af stien og sover ude til på tirsdag. Eller i morgen. Så det bliver mega fedt. Og åen er lige her, og Frihedsbroen er lige derovre. Så der har I været over ved Shelterpladsen også lige og kigge og sådan noget. Der går en helvedes masse får heromme. Så ja. Nu jeg har aftalt nu fået vores actionkamera med, så det bliver lidt nogle bedre videoer måske. Fordi jeg fik ikke stativet med sidst, men jeg fik actionkameraet med, og jeg fik mikrofoner med. Jeg har ikke lige taget mikrofoner på endnu. Det burde jeg nok gøre.
Men altså, det er fandme godt der. Så nu skal det afprøves, jeg skal prøve at lave sådan en video, jeg skal ud af det. Og jeg skal jo bruge det, fordi jeg har det jo med, så det er jo lidt ubrugeligt vægt, jeg havde med sidste her en anden dag. Nå, men jeg har også skiftet bukser, det er det ene ting. Tag lidt af morgenmaden ud og aftensmaden, fordi det fik jeg heller ikke brugt den anden dag jo. Så der er lige lidt mindre vægt i, end der var dengang, hvor vi gik sidst. Ja. Så er det. Nå, jeg så lidt musvåge flyve derude omkring. Men desværre, det blev ikke en fangst af et billede til samlingen af musvåger, jeg har. Jeg har faktisk ikke set mange musvåger på den her rute her, som jeg skal regne med. Jeg tror, jeg så rørhøg og musvåge lige derude udspringet. Ellers har jeg sådan set ikke set sådan rigtig noget af det helt fede af det der sådan dyr og sådan noget. Men ellers er jeg jo set sindssygt mange svaler og alle mulige andre dyr. Så går vi ud her. Shit, det er fedt. Hej. Det driller lige lidt. Jeg er over på den anden side nu. Der er lidt skovstykke herovre på den anden side. Men jeg er over på den anden side nu, hvor der er sådan lidt af noget, bare en græsmark. Som I kan se, så skal jeg til venstre her, så jeg kommer lige lidt væk fra åen. Så nu bliver det bare, kommer bare derhen. Så held og lykke til mig. Jeg lige gået forbi en masse køer. Ja, derude. Ja. Så det var lidt spændende, og de lå lige på ruten, så og jeg er ikke super glad for køer. Jeg ved ikke, hvad de tænker, men de gør jo ikke noget. Så jeg er nødt til at lige gå et stykke imellem og lave alle mulige manøvrer og sådan noget der. Så gik det helt fint. Så jo. Men fedt. Ja, jeg skal op den vej der. Fordi at der må man ikke sejle her, man må heller ikke gå her. Så det kan jeg bare ikke huske, at man ikke må køre sejle der. Men det kan godt være, det er noget nyt noget jo. Det ved jeg ikke.
Eller måske en forskellige årstider, men den er oppe. Eller de er nede dem der. Så det får vi se. Men jeg kommer ind til Koldingbro nu her. Så det bliver da fedt. Så får vi se, så kan måske være, at jeg kan få noget at spise. Hvorfor er der en bro dernede? Jeg bliver nødt til at gå om igen, fordi hele vejen til, altså over til Koldingbro med stien, den er fuldstændig grudt til. Altså langt over hovedet på mig. Og der er ikke noget sti at gå på. Så det går lige udenom, fordi at jeg kan faktisk ikke se åen derfra, jeg kunne ikke. Så jeg er sådan lidt bange for at bare falde i vandet. Så det er ikke optimalt, synes jeg ikke. Så jeg går med vejen herud ind til Koldingbro, og så kommer jeg på stien igen derfra. Så det skal nok blive godt. Det skal nok blive godt. Vi hygger. Øj. Fæ. Jeg skal have en pause, når jeg går ind til Koldingbro. Ikke få pause nu. Så det gør jeg. Så er jeg kommet ud af Koldingbro. Nu på vej ned ad ruten igen. Og det var easy peasy. Lige for børste tænder. Lige for gjort alle de små ting der, som der skal gøres nu her. Klokken er 11, og jeg er ready at ud af. Jeg var i gang i omkring 3 timer. Så har jeg kun gået 10 km faktisk. Det er faktisk ikke særlig meget i forhold til, hvor lang tid jeg har brugt. Jeg plejer at gå med en 5,5 km i timen. Og jeg har faktisk ikke taget en pause før nu her. Og det er så også 22 minutters pause den her gang. Det er lige så fra, jeg kan jo, men ellers. Så jeg tror, jeg tog en salmand der. Ja. Men ellers så har jeg jo bare gået nu her. Går lige så roligt derudad. Lige nu går vi en vej, og så, eller jeg går ikke på vejen, men jeg går på siden af vejen. Så det er mega fedt. Åen er derude. Så man går faktisk ret tæt på åen, man gør hele tiden. Nu begynder det til at blæse. Men den anden mand i gang derude. Ja. Så det er jo mega fedt. Der sker noget lige nu her. Nu må vi se, om jeg skal ind på vejen igen, eller hvad jeg skal. Sådan der. Det kører det.
Så er jeg i gang med at tage en pause nu, ja, hvor jeg lige sidder lige og tænker lidt over, hvad for en tid jeg er sådan cirka ved lejr. Og jeg kan se, det er 1,5 time herfra i hvert fald, jeg skal gå mindst, eller højst, sådan cirka 1,5 time skal jeg gå i. Og klokken kun 12. Det er kraften til min lejr der. Så jeg overvejer lidt at tage en lur her. Læg mig bare lige ned og sove. Sådan. Nu kører det kraftigt. Jeg blev væk. Jeg forsvandt ind i mængden af buske, jeg gjorde lige pludselig. Så det var ikke sjovt. Eller det var sjovt. Det er altid sjovt at prøve at blive lidt væk. Jeg ved ikke hvorfor. Det er sådan, det giver lidt sådan en. Du skal ikke fuck op nu. Du skal ikke gå i åen. Du skal heller ikke gå væk fra ruten igen og så bare starte ned ved vejen. Så er du nødt til at finde en løsning nu. Og så må det bare gå langt. Eller gå sådan, hvor jeg tænkte, nu følger jeg åen, men jeg følger stien, og jeg kommer ud på stien på et tidspunkt. Og det gjorde jeg. Det var fedt. Så er der glippet derovre. Så er jeg på shelterpladsen. Faktisk en meget fin shelterplads. Så er das derhen, men der er toilet. 500 meter den vej der. 700 meter står der på det her alle andre apps, men jeg tror det er kun 500. Jeg ved det sgu ikke. Jeg synes ikke det er langt. Og så er der bålplads herovre. Mega hyggeligt. Og stien går lige den vej der. Jeg skal ned og hente vand i morgen tidligt, så det bliver ikke op til Merle. Sådan der. Og brænde herude. Og et fantastisk skilt. Så det er fedt. Så fantastisk sted at være, tror jeg faktisk allerede nu. Jeg hygger mig. Så adios til senere.
Så godmorgen. Nu kan jeg endelig sådan lige tage mig sammen. Jeg har sovet ikke særlig meget i nat. Jeg kan fortælle, at Lisa, eller min kone, hun kom ud i går aftes. Lisa og sov sammen med mig, og Max han kom med og det hele. Men jeg havde en eller anden grund, så kunne jeg bare ikke sove, og Max han var hele tiden sådan op og gå og sådan noget. Han var så, og jeg havde ham lidt rundt om maven, jeg havde. Altså en snor, ikke ham, men snoren. Så det var lidt noget træls noget. Men jeg har ikke sovet helt vildt, jeg har ikke, men nu er jeg ved at være der. Jeg har fundet morgenmad, jeg har fået lidt været ude på toilet og alt det der. Jeg har fået drukket. Fået min kaffe. Kaffein. Så jo, nu er jeg frisk. Og jeg er lige gået forbi noget, der hedder Storhøj, og så en anden gravhøj også. Jeg ikke lige helt fik læst, hvad hed faktisk ikke. Jeg har taget billede af, hvad der står. Det var det vigtigste. Fordi at, det er da specielt. Og der kommer noget mere nu her. Så jeg er nødt til at gå igennem ingenting, eller alt. Så det er hårdt arbejde, kan jeg godt sige. Altså, jeg har ikke lavet en skid lige her på stien. Og det er hårdt. Men det må jeg tage med. Nu skal jeg bare lige have en lille pause. Det er gået nok en halv time, mens jeg går rundt det her nu. Og det er altså hårdt at gå i. Ja. Så, jeg er kommet lidt videre fra det der helt vildt høje græs. Og det er stadig højt, men jeg har et hegn nu, så jeg kan støtte mig op af, som bliver slået op ved siden af. Så det er jo fedt. Jeg er ved at være over ved en bro. Håber på den anden side er der mere slået end her. Jeg mødte en mand, som hjalp mig med at komme videre derfra, hvor jeg var, for jeg gik op til hans hus. Og det var lidt akavet, fordi det er jo lidt sådan, man vil gerne have, at man kan have en rute uden, at alle folk de kommer vadende op i ens ejendom. Og han var mega flink, og han tog det som pænt, han gjorde. For han sagde også, at der er ikke blevet slået dernede. Der er ikke nogen, der gør noget. Så så er jeg et godt stykke væk fra Grædstedbro stadigvæk. Det går virkelig langsomt her i dag. Det var helt vildt. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Det er helt vildt. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Det er helt vildt. Jeg
Men sådan det. Jeg tænker, at jeg kun går til Græsebro i dag, fordi at der er ikke nogen vej at komme tilbage væk fra slusen af, som jeg efter jeg kan forstå på de fleste udløbet. Så det er, så overvejer jeg faktisk at være med at gå ned til udløbet. Det siger mig heller ikke så meget, for det, efter man kan se det, så bliver det en lang tur på asfalt, meget af det. Så, og det siger Nå, så er jeg ude på noget asfalt igen. Det er faktisk selvvalgt den her gang. Jeg kunne have valgt at gå noget asfalt op, og så gå lidt kortere stykke asfalt. Men efter at jeg lige har fået sådan det der lange høje noget der i hovedet hele tiden, så har jeg simpelthen valgt, at jeg lige skal have en pause fra alt det der. Det kunne være rart. Så lige få restaureret hovedet, og så afsted bare gå nu ud af asfaltvejen, og så er jeg ikke Græsebro lige om en times tid. Fordi at jeg er gået, hvad var det, 7,5 km på lige knap 4 timer. Det er eddermame langsomt, det er gået. Så jeg prøver, nu vil jeg bare lige slappe lidt af og lige prøve faktisk at gå lidt stærkere. Så, jamen så er jeg i Græsted og nu skal jeg hjem. Jeg kan ikke lige finde nogen måde at komme hjem fra slusen af, så det bliver det, vi bliver nødt til at gøre. Hej, så er jeg hjemme. Jeg vil bare lige sige tak for, at I følger med, og tak for, at I så tog med. Jeg håber, det var en god video, fordi det var virkelig et godt eventyr, det var. Godt nok lidt træls til sidst, at jeg skulle på det asfalt der. Det fortrød jeg lidt efter halvvejs. Men det er sådan, det er. Men jeg gik til Græsted fra udspringdag. Ja, Græsted, ja. Og sindssygt flot. Altså jeg er lige problemet, jeg er lidt ked af, at jeg ikke kom ud til slusen. Men jeg havde bare ikke lige nogen mulighed for at komme hjem fra slusen af. Så skulle jeg gå tilbage igen, og det gad jeg faktisk ikke. Så nu har jeg valgt bare til hjem i stedet for. Det var nemmere. Altså jeg synes også, jeg har fået oplevet rigeligt nok, synes jeg. Så, men virkelig, bare tak. Vi ses ikke op i næste eventyr.